Lene Espersen, hun har nu som økonomi- og erhvervsminister fremlagt en rapport, som handler om, hvordan bankerne skal handle fremover. Det vil sige, hvordan kan de sælge egne aktier til kunderne? Det er et meget kompliceret spørgsmål, men det har vist sig at være helt forfærdeligt for helt almindelige familier. Ganske mange kender sikkert sagen omkring Roskilde Bank, hvor de såkaldte bankrådgivere, som vi jo som almindelige kunder i bankerne har uhyre tillid til, i alt for stort omfang har udnyttet deres position, har solgt bankens egne aktier til kunder på nogle forudsætninger, som overhovedet ikke har holdt. De her bankrådgivere har haft nogle provisionsordninger, som har betydet, at jo flere og jo større aktieportioner de solgte til private kunderne, jo større løn fik de. Vi har også set eksempler på i Roskilde Bank-sagen af almindelige familier, som havde brugt deres opsparing på at købe aktier i Roskilde Bank, og måske havde lidt flere penge stående. Ja, de nærmest er blevet jagtet af de her bankrådgivere for at bruge de sidste penge på nye Roskilde Bank-aktier. Folk er blevet ringet op midt under aftensmaden, ud på aftenen, når de små er blevet skulle smides i seng. Ja, så er folk blevet ringet op af bankrådgivere, som i deres iver presset på, for at man skulle købe bankens egne aktier. Noget af det lukker Lene Espersen for nu med hendes forslag. Bankrådgiverne får ikke de her provisionsordninger, det vil sige, at der bliver lukket for, at man kan få en provisionsordning, når man sælger egne aktier. Altså jo flere aktier man sælger, jo større løn får man. Den aktie af grådighed, som ligger her, den bliver heldigvis stoppet. Men Lene Espersen sikrer ikke mod, at bankerne fortsat vil kunne føre meget aggressiv markedsføring over for kunderne. Det vil stadig være muligt for bankerne at sende tilbud ud, følge dem op med opringninger, jeg snart sagt på hver tidspunkt af døgnet. Det skal vi have stoppet. Derfor så agter Socialdemokraterne at stoppe det hul i det forslag, som Lene Espersen kommer med, altså et hul, som giver bankerne mulighed for, at man kan ringe folk op i alle døgnets 24 timer nærmest, og føre meget aggressiv markedsføring over for kunderne. Vi har set det i Roskilde Bank-sagen, og man vil se det i andre banksager, at indvagt det her hul, ja, det har været en dynamo for grådighed i forhold til bankerne. Det har sikret, at bankrådgiver har kunnet udnytte situationen og har fået solgt masser af aktier på et fuldstændig fejlagtigt grundlag. Og resultatet kan vi desværre se nu. Masser af familier har tabt deres opsparinger, deres pensionsordninger og er endt i katastrofer i resten af livet. Derfor skal det hul lukkes, og det arbejder Socialdemokraterne for nu.